Hallo alle sammen. Det er mandag i dag, og vi sidder oppe i skolen lige nu. I den her uge, der har vi sådan noget intensiv engelsk, så i dag, der skal vi kun være i skole her fra klokken 9 til klokken 12:30. Var det det? Halv 1? Yeah. Vi skal kun være i skole fra klokken 9 til 12:30, så det er mega lækkert. Og her efter skole, der skal vi ned og shoppe lidt i Primark, fordi der er en anden YouTuber, der har lavet en kollektion med Primark, som Sasha, hun skal se på. Og så skal vi også måske købe noget Primark makeup, så vi kan lave sådan en video, hvor vi tester Primark makeup, fordi det vil jeg rigtig gerne se. Så det her engelsk, vi har lige nu, det er... ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige om det. Det er bedre end vi øver bare at sige ordene rigtigt på engelsk og sådan noget, jeg ved ikke. Og så var det sådan meningen, at vi faktisk skulle have været sammen med nogle andre sådan internationale students. Men ja, det er vi åbenbart på for højt niveau til at kunne. Vi har fået fri, og jeg ved ikke, hvor godt I kan høre mig, men vi sidder lige inde i Churchill Square. Og vi får lige noget frokost, fordi vi har fået fri allerede klokken 12:30. Så ja, vi får sådan noget asiatisk noget. Nu er vi hjemme igen, og efter skole, der var vi lige nede og få noget frokost, sådan noget asiatisk noget. Og derefter så gik vi i Primark, fordi der er en eller anden YouTuber, der har lavet en collab med Primark, som Tasha lige skulle se. Jo, og så fik vi også købt noget makeup til sådan en, vi prøver Primark makeup. Jeg skal lige prøve at se mit schema om, hvilken video der kommer ud først, om det er den her vlog, eller om det er Primark makeup videoen. Okay, det er makeup videoen, så den er sådan set ude lige nu, og jeg skal nok lige linke den op i hjørnet, så I kan gå ind og se den. Vi handlede også lige lidt ind, så jeg har købt noget kaffe. Det er længe siden, jeg har fået kaffe. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har købt en kaffe herovre. Jeg købte altså bare en af de her sådan nemme nogen, som man bare lige skal hælde kogevand over, og så bliver sådan en cappuccino. Så ja, jeg skal have mig en kop kaffe nu, og så skal jeg have en croissant, fordi det har vi også købt. Og seriøst, jeg tror ikke, jeg kan forklare, hvor meget jeg elsker croissant og kaffe sammen. I hvert fald, så skal jeg til at redigere en video nu. Jeg har sådan lagt et schema over, hvornår jeg skal have videoer ud og sådan noget. Det ser sådan rimelig stramt ud. Jeg havde regnet med, at sådan her i slutningen, jeg var herovre, så havde jeg ikke så mange videoer mere. Og jeg tyndede sådan lidt mere ud i mine videoer. Selvom det kunne være lidt rart bare lige at ligge og se en serie. Fordi det er ikke det samme at skulle redigere en video og se en serie. Selvom man sidder i sengen og slapper af og sådan noget. Det er bare ikke sådan på samme måde, man slapper af. Jeg ved ikke, om I kan sætte jer så meget ind i, når I ikke lige sådan selv har prøvet det. I hvert fald, så må I ikke misforstå mig. Jeg nyder seriøst at lave YouTube, det gør jeg. Men ja, jeg tror, jeg vil gå ud og koge mig noget vand, så jeg kan få den her kop kaffe, fordi det er rimelig meget tiltrængende. Klokken den er lidt i 8, og vi har fået lektier for, så vi skal til at lave nogle lektier. Der er også nogle af jer, der har spurgt, om vi får lektier for, og ja... Det gør vi altså. Det er ikke særlig meget, men altså, vi får lidt for. Og det er så vores schema for hele næste uge. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer det, for at I kunne lige se det. Den her uge, der skal vi nemlig have det her engelsk. Og så får vi fri mandag, onsdag og fredag klokken 12:30 allerede. Og så tirsdag og torsdag, der skal vi have sådan noget ekstra noget, så vi først får fri klokken 4:15. Nu skal vi til at lave de her lektier, og det er sådan noget... ja, i dag har vi lært om sådan nogle ord her. Nu har vi fået den her for, og vi skal læse det her. Og så skal vi svare på nogle spørgsmål her. Jeg ved slet ikke, om I er interesseret i det her, men så må jeg så lige spole igennem, fordi der er sikkert en derude eller sådan noget, der er interesseret. Det vil vi til at lave nu, og så derefter så skal vi nok se noget Robinson. Måske skal jeg lige redigere lidt af en video. Godmorgen venner, det er tirsdag dag, og vi er sådan set på vej ud af døren. Vi skal i skole nu, og det bliver en lang dag i dag, fordi vi får først fri klokken 4:15. Og så efter skole, så skal vi ud og handle lidt, og jeg skal hjem og uploade en video, og vi skal lave nogle lektier. Ja, i dag der bliver det bare mest af alt en praktisk dag, for mit vedkommende i hvert fald. Jeg skal have ordnet en masse ting, og jeg burde også gå i gang med at redigere nogle flere videoer. Så er vi kommet i skole, og vi har sådan noget positive og negative ting ved at arbejde nogle forskellige steder. Så vi har fået sådan noget hotel noget, og det skal vi så skrive nogle positive ting om. Nu har vi lige fået pause, og vi sidder på McD igen. Vi har nemlig pause i en time, og så kunne vi lige så godt gå herover og spise noget frokost, fordi vores madpakke ikke er særlig sådan fyldig. Selvom vi er på McD, så tænkte jeg, at i dag kunne jeg godt lave et lidt sundere valg. Så først har jeg bestilt en wrap. Og så har jeg bestilt en salat i stedet for nogle pommes. Det kan man sådan vælge, hvad man vil have. Det ligner faktisk bare rucola og en tomat. Det ved jeg ikke, og jeg ved også godt, at man måske ikke bestiller salat på McD, men altså, nu gjorde jeg det. Så må vi se, hvordan det er, og så bestilte jeg en vand. Og nu sidder Sasha jeg bare lige og venter på, at Caroline og Josephine de kommer herop. De er lige nede under at bestille noget mad. Nå venner, vi er kommet hjem nu, og vi har lige fået handlet lidt faktisk. Jeg kan lige hurtigt vise jer, hvad vi har købt. Vi købte nogle croissanter, fordi det er seriøst min guilty pleasure. Så købte vi også noget brød til de sandwich, vi skal lave. Og nogle myslibar. Så købte vi også en juice til om morgenen, fordi det er ret lækkert lige at få. Fordi der er også vand herovre, det er sådan noget klorvand, så det er ikke bare sådan lige at gå ud og tage et glas vand. Og derfor så er det svært for os at få nok at drikke igennem dagen. Derfor så har vi købt en juice, fordi så er vi i hvert fald sikre på lige at få et glas et eller andet væske om morgenen. Så har vi købt nogle peberfrugter og nogle tomater,
og noget salat. Vi har også købt nogle lakridser, fordi lakrids og chokolade smager synes så godt sammen. Vi købte også bananer, fordi det er altså bare virkelig lækkert lige at få sådan en frisk banan, fordi vi spiser så meget fed mad. Vi købte også noget nyt mayo, og så købte vi også en lille Nutella. Det er vores køb for nu, og jeg tror faktisk snart, vi skal spise, fordi klokken den er 17. Mor tog et screenshot. Så er der aftensmad, og det her det ser virkelig lækkert ud. Det er sådan noget mexicansk noget. Jeg ved ikke lige, hvor hun har puttet ind i den her. Det ser virkelig godt ud, og så er der nogle nachos faktisk, og også noget ris. Hey venner, i dag er det faktisk torsdag, for jeg filmede slet ikke noget i går. Det gjorde jeg egentlig ikke, da vi ikke rigtig lavede noget specielt. Vi havde kort dag i skolen i går, og så kom vi egentlig bare hjem og fik filmet en video, og jeg fik redigeret og skrevet et essay. Og så fik vi også lavet nogle andre lektier, vi havde fået til i dag. Så det var mest af alt bare sådan en praktisk dag, hvor der ikke skete sådan det store. Det synes jeg egentlig ikke sådan rigtigt at gøre mere, men ja, jeg tænker, at jeg vil prøve at filme lidt med i dag. Vi er i skole, og indtil videre, så er det virkelig en hård skoledag, synes jeg. Vi har været her halvanden time, og vi skal være her til klokken 4:15, så det er lige mange timer endnu. Min mor, hun sagde sådan noget med, at hun faktisk godt kunne tænke sig at se lidt mere min omgivelse-agtigt. Men i hvert fald så her på skolen, der kan jeg godt vise jer lidt rundt, tænkte jeg. Fordi i den her uge, der har de faktisk ferie alle sammen. Jeg tænker, i næste pause, der har vi nemlig en times pause. Så der tænker jeg, at jeg lige kan vise jer lidt rundt her på skolen, så I kan se, hvordan det er. Okay venner, nu har vi fået fri, og nu vil jeg lige vise jer lidt af skolen. Først så er der sådan nogle gange her. Det er sådan nogle lidt underlige klasseværelser, fordi vi har sådan en klasseværelse dernede af. Det er ikke sådan ligesom i Danmark, som jeg tror, der er de fleste steder i hvert fald, hvor der bare er sådan døre ind til hver side og sådan noget, og så er det bare sådan klasselokaler. Så kommer vi ud her, hvor der er et bibliotek herinde faktisk. Og ja, der er også nogle computere til rådighed, som man kan gå ind og skrive på. Herover der er der elevator, og så er der ellers trapper. Der er 12 etager, tror jeg, ikke? Er der ikke 12? Hernede, der kan man lige sidde og spise sin mad. Det er sådan en coffee shop. Og det her, det er sådan en skole med en masse forskellige uddannelser. Blandt andet frisøruddannelse. Så her, der kan man faktisk få klippet sit hår. Og så er den der coffee shop, som sagt, her. Og så til den anden side her, der er der en kantine. Der plejer de at lave mad, sådan frisk mad her, men det er der ikke i den her uge, fordi de som sagt har ferie. Og ellers så hernede, så er der bare en masse borde, hvor man kan sidde. Og der var lige to, vi kendte. Okay, så det her, det var så kantinen, og hvis vi så går ud igen herover, så derover der har vi også haft klasselokale og haft nogle timer derinde. Men så går vi ellers bare sådan ned ad trappen. Så det hernede, det er ligesom the ground floor. Hvor derinde, det var det, hvor vi fik lavet vores studiekort i en af de første vlogs, jeg lagde ud. Jeg skal nok lige linke den op i hjørnet, så I kan gå ind og se den. Og ellers så er det her egentlig bare receptionen, hvor der lige her plejer at stå en vagt. Men det er der ikke i den her uge, fordi der jo er ferie. Og ellers så går man bare ud her, og så ser gaden sådan her ud, når man kommer ud fra skolens indgange. Jeg kan også lige prøve at vise jer sådan, hvor langt der er fra busstoppestedet der hertil. Det er nemlig ikke særlig langt. Okay, så her så er det sådan, at man kan gå op ad den her vej, hvor hvis vi går derhen af, så kommer Sainsbury, som vi plejer at handle i. Og hvis vi går ned ad den her vej, så kommer vi ned til London Road, hvor ligesom er der, hvor alle busserne de er. Og udefra, der ser skolen sådan her ud, og det er sådan set bare en rigtig høj bygning. Okay venner, så det her det er London Road. Der ligger en masse butikker, blandt andet så har de en Aldi, og der er også en Poundland derhenne og sådan lidt forskelligt. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer den mad, vi får i dag, for det ser virkelig lækkert ud, og det smager også virkelig lækkert. Det er noget pasta med nogle champignoner i, hvilket jeg rigtig godt kan lide, men det kan tage jeg ikke så godt lide. Og så er der også noget kød her, og to hvidløgsbrød og noget salat. Det her, det er virkelig lækkert, og jeg er sådan set også lige ved at uploade en video. Vi har lavet noget guacamole, og vi skal til at spise nogle nachos. Eller, det er nachos uden ost. Det ved jeg ikke helt, om man kalder det for nachos. Ellers så skal vi se Riverdale, og bagefter så skal vi se familien fra Bryggen. Og så er det ellers bare Friday i morgen, og der er faktisk noget, jeg ikke har fortalt jer endnu. Det er simpelthen fordi, at mine forældre faktisk kommer herover i morgen, og min lillebror, så det bliver mega nice. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så bliver det fredag, og det er i dag, mine forældre kommer, og jeg glæder mig mega meget. Vi skal lige i skole først, og så får vi fri klokken 1:30, og så skal mødes med dem derefter. Så er der sikkert nu nogen derude, der sidder og tænker, hvorfor det er, de kommer herover, og de kommer simpelthen bare og besøger mig. Det var egentlig bare fordi, at det var hyggeligt, og så kunne de også lige se, hvordan det var herover og sådan noget, så de ikke kun skulle se billeder og videoer. Og efter skoledag, der skal Tasha have lavet eyelash extensions sammen med en, der hedder Christine. Så det bliver også mega spændende, men det kan jeg desværre ikke komme med til at filme, ellers ville jeg have gjort det. Er vi på? Vi er på!
Okay, nu har vi fået fri, og min familie er kommet. De er tjekket ind på deres hotel, og nu skal vi egentlig bare lige se min skole og sådan se lidt rundt omkring i byen. Og så skal vi også lige have noget frokost, fordi det har ingen af os lige fået endnu. Nu har vi lige sat os ind på en vegetarisk restaurant. Ja, det var ikke helt meningen, at det skulle være vegetarisk vegansk eller sådan, men det var det altså. Vi har bestilt noget at spise, og vi skal egentlig bare lige have noget frokost. Og bagefter så tænker jeg, at vi går ned i stranden. Og den her café, vi spiser på, det er noget af det sundeste, jeg har set herovre, vil jeg sige. Fordi der er hverken mælk eller mel, eller man kunne ikke engang få en cola herinde, så... Meget sundt. Meget sundt, det vil jeg sige. Nu er vi lige gået ned til stranden og har virkelig dejligt vejr i dag. Derovre, der ligger den der pierre, og så her i den anden side, der ligger den gamle pierre, som er blevet nedbrændt. Og det er en stenstrand, det er ikke sandstrand, så det er sådan lidt mere nederen i det, men altså... Der sidder alligevel mega mange folk hernede, fordi vejret er så godt i dag. Hvad laver du? Hej allesammen, i dag er det lørdag, og jeg har faktisk været oppe i rigtig lang tid lige nu. Jeg er lige nu på mine forældres hotelværelse, og jeg har været i et langt bad, som varede mere end 4 minutter, og vi har fået mega lækker morgenmad. Det filmede jeg også lidt fra, så det har I nok lige set. Det var rigtig lækkert, og nu skal vi egentlig rundt i byen. Jeg tror, vi skal se lidt på et marked og London Road og sådan et palads-ting, som vi så den første dag også. Men ja, jeg skal lege turguide i dag, og jeg har lagt en rigtig god rute, som vi lige skal på. Og så slutter vi så ude ved den der pierre, som jeg ikke har været på endnu, så det bliver meget spændende. Vi er lige nu på The Open Market, og det er bare sådan en markedsplads her i Brighton. Vi har lige gået ned ad London Road, bare lige for at se det, og så gik vi så herind på The Open Market. Hej alle sammen. Lige nu er klokken 4 eller sådan noget, tror jeg. Og ja, vi sidder lige inde på en café og skal have en kaffe og en te og en lille kage. Vi har egentlig bare gået rundt, og vi har sådan nogle butikker og sådan lidt, og jeg er mega træt. Hej alle sammen. Det er en anden dag igen i dag, fordi jeg er dårlig til at afslutte mine vlogs. Min familie har jo været her i weekenden, og jeg har egentlig bare godt ville bruge noget tid med dem og sådan noget, og måske ikke tænke lige så meget på at skulle vlogge det hele. I går, der var det egentlig bare stille og roligt, og min familie, de tog hjem sådan ved 2-tiden eller et eller andet i den stil. Vi var ude at køre i sightseeing bus i går, det var skidekoldt. Så ja, og så fik vi noget frokost på Starbucks og sådan noget. Det tror jeg også, jeg havde et klip af faktisk. Men yes, jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I har set med. Det er jeg rigtig glad for. Der kommer en weeklog mere ud over den her, og så kommer der ikke flere vlogs overfra, fordi vi tager hjem om en uge. Tusind tak, fordi I har set med. Det er jeg rigtig glad for. Og husk selvfølgelig, at I kan følge med på min Instagram, hvis I ikke gør det i forvejen. Og jeg har også en Snapchat, som I kan gå ind og adde. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i næste video. Hej!